Tror du, at højlydt spinden og konstant krav om nus er de vigtigste tegn på, at din kat elsker dig? Hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at det kun er toppen af isbjerget? Tænk, hvis du hver dag overser snesevis af andre, langt mere subtile og afgørende signaler, hvor din kat bogstaveligt talt råber, jeg elsker dig. Mange af disse tegn opdager vi enten slet ikke, eller hvad der er værre. Vi misforstår dem fuldstændig. I dagens video afslører vi 10 af de mest oversete, men utroligt rørende måder, katte udtrykker deres dybeste hengivenhed på. Gør dig klar. Efter denne video vil du se på dit kæledyr med helt nye øjne. Og det vigtigste spørgsmål, vi stiller til sidst. Besvarer du egentlig de kærlighedserklæringer korrekt? Men før vi dykker ned i det, er det vigtigt at forstå en simpel ting. Katte er ikke hunde. Hunde har udviklet sig til åbent at vise deres følelser i flokken. Katte er derimod født som enlige jægere. Deres overlevelsessprog er bygget på diskretion, forsigtighed og subtile signaler. De lukrer ikke med halen eller hopper af glæde, som hunde gør. Deres verden er fyldt med nuancer, svage bevægelser og komplekse ritualer. Deres kærlighed er ikke en højlydt erklæring, men en stille hvisken, du skal lære at lytte til. Det er derfor deres tegn på tilknytning så ofte bliver overset. Vi forventer menneskelige eller hundelignende følelser fra dem, men de taler til os på deres eget urgamle og mystiske sprog. Lad os begynde at lære det nu. Det første, og måske det mest magiske tegn på kattekærlighed, er den langsomme blinken. Du har sikkert bemærket det, når din kat kigger på dig på afstand og pludselig begynder langsomt at lukke øjnene helt i, for så at åbne dem igen. Dette er ikke et tegn på træthed eller stærkt lys. Det er en bevidst kommunikationshandling, som adfærdsforskere kalder for kattekysset. I det øjeblik er dit kæledyr maksimalt afslappet og dermed også sårbar. Den kigger ikke bare på dig, den kommunikerer. Denne gestus er så diskret, at den i dagligdagens travlhed meget let kan overses eller blot afskrives som almindelig døsighed. Men hvis du lærer at lægge mærke til disse kys, vil du forstå, at din kat konstant sender dig signaler om dyb tillid og den totale ro, den føler i dit selskab. Men hvorfor er dette egentlig så betydningsfuldt? I rovdyrenes verden er et direkte, stirrende blik en udfordring, en trussel, en optakt til et angreb. Når katten lukker øjnene i et andet væsens nærvær, selv blot for et splitsekund, udviser den højeste grad af tillid. Den siger på en måde, jeg stoler så meget på dig, at jeg tillader mig selv at være forsvarsløs lige her. Jeg ved, du ikke vil skade mig. Dette er et fundamentalt tegn på, at den anser dig for at være et sikkert og pålideligt medlem af dens familie. Og det smukke er, at du kan besvare denne tillid. Se på din kat, fang dens blik, og blink langsomt, meget, meget blødt. Du vil sandsynligvis opleve, at den blinker tilbage. På den måde starter I en dialog på dens eget sprog og styrker jeres bånd, uden at sige et eneste ord. Vi går videre til det andet tegn. Hovedstød. Nej, vi taler ikke om, at katten løber ind i dit ben for fuld fart. Vi taler om den blide, kærlige bevægelse, hvor dit kæledyr kommer hen og begynder at gnide sig mod dig med toppen af hovedet, kinderne eller siden af snuden. Denne handling kaldes også bonding. Mange ejere tror fejlagtigt, at det bare er en måde at tikke om mad eller tilkalde opmærksomhed, så de kan blive nusset. Og selvfølgelig kan katten også ønske sig det. Men den sande betydning af dette ritual er langt dybere og mere rørende. Det er ikke blot en anmodning. Det er en aktiv handling, der indeholder en stærk social og følelsesmæssig ladning. Katten modtager ikke kun kærtegn fra dig. Den deler noget meget personligt og vigtigt, i det den udfører et ældgammelt ritual for samhørighed. Katten har specielle kirtler, der udskiller feromoner. De sidder strategisk placeret i dens ansigt, på panden, kinderne og hagen. Disse feromoner er unikke kemiske signaturer, der indeholder information om kattens humør og sociale status. Når katten gnider sig op ad dig, efterlader den sin duft. Dette er ikke en aggressiv territorial markering, som mange fejlagtigt tror. Tværtimod. Det er en handling, hvor den skaber en fælles familiær duft. Den blander sin egen aroma med din og skaber en samlet, unik buket, der signalerer til omverdenen: vi hører sammen. Vi er én familie. Den markerer dig altså ikke som sin ejendom, men som et familiemedlem, en man holder af.
Dette er det højeste udtryk for, at den accepterer dig i sin inderste cirkel. Næste gang din kat begynder at nutte dig med hovedet, så husk, den beder dig ikke om noget. Den giver dig sin tillid og anerkender dig som sin egen. Det tredje, og knap så åbenlyse, tegn er, når katten viser sin mave frem. Forestil dig, at din kat ligger på gulvet. Pludselig, da du kommer ind i rummet, ruller den sig legesygt om på ryggen og afslører sin bløde, ubeskyttede mave. Den første reaktion hos næsten alle mennesker er at blive rørt og straks få lyst til at klø den mave. Men det er præcis her, den største fælde og misforståelse af kattens psykologi ligger gemt. At katte viser maven frem er nemlig ikke altid en invitation til at røre. Først og fremmest er det en gestus af utrolig tillid. Maven er den mest sårbare del af enhver rovdyrs krop. Ved at blotte den for dig, siger din kat, jeg stoler fuldt og fast på dig. Jeg ved, at du ikke vil udnytte min sårbarhed. Det er en visuel erklæring om kærlighed og tryghed. Men lad os så tale om fælden. For mange katte er denne tillidsgestus fuldstændig nok i sig selv. Det er som at sige, jeg elsker dig, uden nødvendigvis at ville have kram tilbage. Når vi med det samme stikker hænderne ind mod maven, opfatter katten det instinktivt som en grænseoverskridelse, et tillidsbrud. Det er derfor, de pludselige bid eller kras kommer. Den er ikke vred, den forsvarer bare sin mest sårbare zone. Den bedste måde at reagere på denne gestus er med en blid, rolig stemme og ved at blinke langsomt. Du kan forsigtigt age den på hovedet eller kinden, men rør kun ved maven, hvis du er 100% sikker på, at din kat elsker det. Værdsæt selve tillidsgestusen, ikke muligheden for at kramme mave. Denne gestus er en kompliment til dig, ikke en invitation. Det fjerde punkt kan virke mærkeligt for nogle, måske endda direkte ubehageligt for andre. Vi taler om gaver. Har din kat nogensinde bragt sin yndlingslegetøjsmus og lagt den ved dine fødder? Eller, og dette er mindre charmerende, slæbt en fanget bille, et firben eller endda en fugl ind fra gaden. Lad være med straks at skælde ud eller fjerne byttet med afsky. Dette instinkt er nemlig et af de stærkeste udtryk for omsorg og kærlighed, som en kat er i stand til at vise. Den bringer dig ikke et trofæ for at prale, den bringer dig mad. I dens verden er du et medlem af dens flok, dens familie. Og fra dens perspektiv er du sandsynligvis en temmelig ineffektiv jæger, der ikke kan passe på sig selv. Når din kat bringer dig et bytte, følger den et ældgammelt instinkt om at undervise og fodre sit afkom eller sine artsfæller. Den deler den mest værdifulde ressource med dig, mad. Den bekymrer sig i virkeligheden om din overlevelse. Dette er ren altruisme. Den elsker dig ikke bare, den føler også et dybt ansvar for dig. Derfor er den korrekte reaktion ros. Tak roligt katten, og giv den et kærligt strøg. Skæld den ikke ud, selvom gaven måtte chokere dig. For den er det nemlig den største handling af omsorg, den kan give. Skaf dig stille og roligt af med byttet, når katten ikke ser det. Husk, den praler ikke. Den forsøger at fodre dig, fordi den elsker dig så uendeligt højt og bekymrer sig dybt om dig. Det femte tegn er noget, mange kender til, men ikke alle forstår, hvor dybt det stikker. Vi kalder det ofte for, at katten ælter dig. Det er, når katten begynder rytmisk at bevæge forpoterne, skiftevis udløser og trækker kløerne tilbage. Det sker typisk på et blødt underlag, et tæppe, en pude eller, og det er det bedste, direkte på dig. Det her er ikke bare en mærkelig vane. Faktisk er det en meget stærk regressiv mekanisme, der har rødder helt tilbage i killingens tidligste barndom. Det er de samme bevægelser, killinger bruger til at massere deres mors mave for at stimulere mælkeproduktionen. Denne handling er derfor direkte forbundet med følelsen af absolut tryghed, varme, mæthed og uforbeholden moderkærlighed. Når en voksen kat begynder at ælte dig, betyder det, at den er faldet i en tilstand af ren lykke og føler sig lige så tryg og beskyttet hos dig, som den gjorde ved siden af sin mor, da den var killing. Denne handling er et ubevidst udtryk for den absolut højeste grad af tillid og hengivenhed. Den forbinder dig med de allerførste og stærkeste positive følelser i dens liv. Ofte er æltningen ledsaget af høj spinden og en næsten trancelignende tilstand. Det indikerer, at du er kattens kilde til ro og lykke. Og selvom kløerne indimellem kan være ret skarpe, bør du prøve ikke at jage katten væk, når den gør det. For den er det en utrolig vigtig og intim proces,
hvor den udtrykker sin grænseløse kærlighed. Vi kommer nu til det 6. tegn. Det ser vi hver dag, men vi tænker sjældent over det. Det handler om, hvordan katten holder sin hale. Halen er nemlig kattens humørbarometer, og dens position kan afsløre rigtig meget. Men der er en bestemt stilling, som er en helt utvetydig kærlighedserklæring og et tegn på stor glæde. Det er, når katten går dig i møde og holder halen lodret oppe, lige i vejret, hvor den yderste spids er let bøjet, så den danner en slags spørgsmålstegn. Dette er ikke kun halen i vejret, som i sig selv betyder selvtillid og venlighed. Det er netop den lille krog yderst på halen, der ændrer alt. Det er et meget specifikt signal, som katte bruger til at hilse på dem, de elsker allermest, og som de er oprigtigt glade for at se. En hale holdt på den måde er kattens version af et stort, lykkeligt smil og et begejstret råb som "Hej, hvor er jeg glad for at se dig." Det er et tegn på, at den glæder sig til hyggeligt samvær. Du ser det typisk, når du kommer hjem fra arbejde, eller når du vågner om morgenen, og katten kommer for at vække dig. Den byder dig ikke bare velkommen, den viser sin oprigtige lykke over, at du er der. Det er et rent og uforfalsket udtryk for glæde. Hvis din kat hilser på dig med denne spørgsmålstegns hale, kan du være helt sikker på, at du er et meget vigtigt menneske i dens liv, og at den simpelthen forguder dig. Svar med et kærligt ord, og dens glæde vil blive endnu større. Det 7. tegn virker måske indlysende, men vi glemmer ofte det sande dybde. Din kat ligger og sover på eller tæt ved dig. Jo, naturligvis søger den varme og tryghed. Men det er kun en del af historien. Søvn er den mest sårbare tilstand for et hvert dyr, især for et rovdyr, der altid skal være på dupperne. Når din kat skal vælge et sovested, leder den instinktivt efter husets absolut sikreste punkt. Og hvis det punkt er dig, dine knæ, dit bryst eller blot puden ved siden af dit hoved, så er det den ultimative anerkendelse af din pålidelighed. Den sover ikke bare ved siden af dig. Den betror dig sit liv. Når din kat vælger dig som sin tryghedspude, signalerer den, at du er dens garanti for fuldstændig ro og sikkerhed. Ved din side kan den slappe helt af, fordi den ved, at du passer på den. Ikke nok med det, den beskytter også dig. Når den sover tæt på, inkluderer den dig i sin egen sikkerhedszone. Denne tillid er gensidig. Så selvom katten har lagt sig ubelejligt, og din arm er sovet, skal du forsøge at lade den sove videre. I det øjeblik er I i en tilstand af absolut samhørighed, og det er langt vigtigere end dit midlertidige ubehag. Den ser dig ikke bare som sin ejer, men som en pålidelig partner og beskytter. Den 8. adfærd kan let misforstås og endda skabe en smule irritation, hvis man ikke kender dens sande betydning. Dette er de lette nap, eller det vi kalder kærlighedsbid. Prøv at forestille dig situationen. Du kæler med din kat, den spinder af velbehag, og pludselig napper den dig forsigtigt i hånden med tænderne. Dette er ikke aggression. Det er vigtigt at lære at skelne mellem et blidt, kontrolleret bid og et ægte, ondsindet et. Et kærlighedsbid efterlader typisk ingen mærker og gør ikke ondt. Hvad betyder det så? Det er en kompleks adfærd, der kan have flere årsager, men de udspringer alle af hengivenhed. Oftest er det et tegn på overstimulering fra kærtegnene. Katten bliver overvældet af følelser og ved simpelthen ikke, hvordan den ellers skal udtrykke dem. Det minder lidt om, hvordan et lille barn i ren følelsesmæssig overflod kan finde på at nappe eller skubbe. Derudover efterligner denne adfærd den måde, katten plejer sine killinger på. Morkatten napper nemlig ofte sine killinger blidt under pelsplejen, som en form for opdragelse eller for at få dem til at falde til ro. Så når din kat gør det her ved dig, ser den dig sandsynligvis som en stor, mærkelig, men meget elsket killing. Det er et tegn på et meget tæt, næsten familiært bånd. Hvis du finder disse små nap ubehagelige, er det vigtigt, at du ikke skælder katten ud. Fjern i stedet din hånd blidt, uden hurtige eller pludselige bevægelser, og stop med at kæle i et øjeblik. Katten vil forstå signalet, men den opfatter det ikke som afvisning fra din side. Den 9. måde, katten viser kærlighed på, er ved hele tiden at følge dig. Uanset hvor du går, i køkkenet, i soveværelset, og ja, selv på badeværelset eller toilettet, følger den lille lodne hale dig. Dette er ikke kun ren nysgerrighed eller håbet om at få mad. Det er et tegn på dyb social tilknytning. I modsætning til stereotypen er katte ikke absolutte enspændere.
De danner stærke sociale bånd, og du er din kats vigtigste sociale partner. Den er oprigtigt interesseret i, hvad du laver. Den ønsker at være en del af dit liv og deltage i alle dine gøremål, selv de mest trivielle. Når din kat er sammen med dig, føler den sig tryg og sikker. Du er centrum i dens verden, dens sikre base. Når den følger dig i hælene, tjekker den nærmest hele tiden. Er du her? Er alt i orden? Er vi sammen? Det er også en måde at kontrollere sit territorium på sammen med sin vigtigste partner. Den følger dig ikke bare, den patruljerer sit domæne i fællesskab med dig. Denne adfærd viser, at den ikke bare bor under samme tag som dig, den bor sammen med dig. Den nyder dit selskab og foretrækker det frem for at være alene. Det er en stille, men meget insisterende kærlighedserklæring. Og som det 10. mest oversete punkt, har vi de særlige lyde, der udelukkende er reserveret til dig. Vidste du, at voksne vildkatte næsten aldrig miaver til hinanden? Miaven er en infantil adfærd, som killinger bruger til at kommunikere med deres mor. Men katte har husket denne lyd og tilpasset den specifikt til at kommunikere med mennesker. I bund og grund taler din kat babysprog til dig, fordi den har bemærket, at vi mennesker reagerer på det. Men der er også mere subtile lyde, for eksempel korte, blide, vibrerende lyde, der minder om en kurren eller kvidren. En hunkat bruger denne trille til at kalde på sine killinger. Når din kat laver den lyd for at hilse på dig eller få din opmærksomhed, er det det mest ømme og intime signal, den har i sit vokale repertoire. Den kommunikerer med dig, som om du var det nærmeste og kæreste væsen i dens liv. Lyt godt efter din kat. Den har helt sikkert et unikt sæt lyde, den udelukkende bruger, når den kommunikerer med dig. Dette er dens personlige kærlighedssprog, som er skabt specielt til dig. Svar den igen, og tal blidt til den. Denne dialog er et af de stærkeste beviser på, hvor unikt jeres bånd er. Sådan ser de altså ud. De 10 måder, din kat hver dag viser dig sin kærlighed på. Måske ikke indlysende, men utroligt dybe. Som du kan se, er kattens hengivenhed ikke bare noget simpelt og lige til. Det er et komplekst sprog, bygget på tillid, som vi ser i de langsomme blink, eller når den viser sin mave frem. Det er omsorgens sprog, når den kommer med gaver i et forsøg på at give dig mad. Og det er ømhedens sprog, der har rødder helt tilbage i killingetiden, som når den ælter. Katte taler til os hele tiden, men vi er ikke altid klar til at lytte. De viser deres kærlighed, ikke på den måde, vi forventer, men på den måde, der ligger i deres natur. Ved at forstå dette sprog, kan vi ikke kun se, hvor elskede vi er, men også lære at gengælde disse følelser på en måde, så katten forstår os. Tusind tak, fordi du så med hele vejen. Hvis du kunne genkende din egen kat i disse beskrivelser, så husk at give videoen et like og abonner på kanalen, så du ikke går glip af nye analyser af dyreadfærd. Og nu er der et vigtigt spørgsmål til dig. Skriv i kommentarerne, hvilken af de 10 måder din kat oftest bruger, eller har den måske sit helt eget, unikke kærlighedssprog, som ikke var med på vores liste? Lad os tage snakken i kommentarfeltet.